hvor mange 16-17-årige, muligvis 15-årige, kan sige, de er udgivende forfattere. Det tror jeg ikke, der er så mange, der kan. Nej. Vi er den der 1%, og det er sådan lidt, det kan jeg godt lide. Det er rimelig cool. Ja. At kunne introducere sig selv og sige, jeg hedder Anouk. Jeg har skrevet en bog, jeg er forfatter. Jeg tog på forfatterlinjen nærmest udelukkende for bogprojektet. Jeg tror, da jeg var 13 år, så havde jeg skrevet sådan en kort roman, som så bare gjorde det. Så var jeg bare sådan, nu skal jeg være forfatter. Og så efter det, så var det derfor, jeg også endte med at vælge Venø. Jeg tog på forfatterlinjen for også at skrive en bog, men det var også med at altså sådan, kunne skrive nogle tekster og lære at skrive lidt. Men bogprojektet, det betød meget, fordi at man ligesom man vidste, at man skulle skrive noget, og man havde noget, man kunne kalde sit eget. Altså sådan, man havde ikke bare alle mulige små dokumenter, hvor der lå en masse tekster. Nu havde man ligesom rent faktisk noget fysisk, en bog, man kunne sige. Et fysisk bevis på alt ens arbejde. Ja, så havde man ligesom, nu havde jeg klaret det, nu er jeg en forfatter. Altså selvom der nok ikke er så mange, der vil læse den, så er man jo en forfatter. Nogle gange så kan man have det sådan, så har man virkelig meget at skrive til sådan det her ene oplæg, og så kan man komme med et andet oplæg, og så har man bare ingenting at skrive. Så det, er sådan, det kommer meget an på os, hvilket sådan mindset man lige har den dag. Og ellers så er Peter god til sådan at hjælpe os. Så tager han os med ud i naturen for eksempel og kigger på et eller andet, og så skal vi skrive om det ud fra vores oplevelser. Jeg har egentlig altid været en person, der tænker i billeder, sjovt nok. Men for mig, der har det altid givet mere mening at få de billeder om til ord. For ligesom at opbygge de her historier og de her verdener med de her karakterer, som jeg ikke rigtig føler, du kan gøre på samme måde, som du kan i kunst, igennem sådan det at male eller lege med ler eller noget af den stil. Jeg føler, jeg kan udtrykke mig nemmere og bedre og få noget mere betydning ind i det, jeg ligesom giver til verden gennem mine ord, frem for hvad jeg kan udføre med min hånd, for eksempel. Jeg har lært så meget på året. Jeg er også blevet bedre til at snakke med folk og har fået rigtig mange venner for livet. Og bare måden, jeg skriver på, tror jeg, har udviklet sig rigtig meget. Og så det med at skriveøvelser, og hvordan det har været at skrive ens bog, og sådan bare hele det mix, det tror jeg kommer til at tage med videre, og kommer til at være tæt på mig i rigtig lang tid. New York-turen har været fantastisk, og var sådan en helt anden oplevelse, jo, som er meget anderledes fra bare sådan daglig Danmark. Og så også kunne rejse sammen med kunstlinjen, hvor vi også var oplevet ting på tværs af linjerne. Vi var ude på alle de der turistting, og så var vi ude og besøge en forfatter derovre. Imens vi var derovre, så skrev vi ikke rigtig. Det var mere for at mærke stemning og tage billeder, så for at komme hjem og så skrive noget, og så ligesom have en inspiration. Vores tekster behøvede ikke engang nødvendigvis handle om New York. Det måtte også godt handle bare om, altså, noget man havde skrevet, mens man var der sådan rent stemningsmæssigt, eller altså, det var mere for at få sådan følelsen af New York, få en inspiration. Ja. Og så var det bare en hyggelig tur. Ja, I kommer jo til at høre mig om nogle år som kendt forfatter, tror jeg. Mega rig, den nye, det ved jeg faktisk ikke, Stephen King. Jeg har samme fødselsdag som Stephen King, så jeg bliver den næste, tror jeg.